Hej alle sammen, og velkommen tilbage til haven. Det er så ikke lang tid, vi kommer til at være i haven, men det er fordi, at vi skal se ud på sådan en impulsiv vlogtur til Himmelbjerget over CF16'erne, fordi der kommer de flyvende over og fejrer deres 40-års jubilæum i Danmark. Men inden vi tager afsted, så vil jeg lige vise jer, at Bastians huller i haven er det mindste problem lige nu. Fordi de der vejarbejdere, de har været der og så lige grave en brønd ned til os, som så blev koblet til, kloakledningen udenfor og sådan noget. Så det er en værre redelighed, og Bastian han sad faktisk lige her, så kiggede han på mig, så kiggede han op på, hvor det der, det er ikke mig, Kim, det der, det er ikke mig. Så nej, det er ikke dig, Bastian, det er gravmaskinen, som de trods alt har flyttet. Det er ikke engang den der store Volvo der, den er her et eller andet sted. Sådan en lille JCB. Men afsted til Himmelbjerget, vi skal til at skynde os, så vi ses ved en timelapse right over, sådan lidt, tænker jeg. Ja, radioen er også i, F-16 humør med Highway to the Danger Zone fra Top Gun, men det vidste de selvfølgelig godt, fordi de er forhåbentlig godt opdraget rent filmmæssigt. Så er vi kommet til Himmelbjerget, vi er på vej op til tårnet. Flyene de kommer første gang her lige om lidt, under 10 minutter, det er derfor vi går direkte derop, og så bagefter så går jeg rundt lige og filmer lidt. Jeg ved ikke, hvor søren er derude. Og sådan lidt, men det er flyene, der er hovedfokus, så dem skal vi bare nå, og så kan jeg lige filme lidt dækbilleder og lidt andet gejl bagefter, men vi ses på toppen. Har vi set dem første gang, som I kunne se, nu der ligger under tid, vi venter på at se, om de kommer tilbage. Det skulle de vist nok gøre. Men mens de lige står her og nyder den flotte udsigt over Silkeborgsøerne, så vil jeg lige sige, at i sommer, der var jeg ude at sejle med dem, jeg spiller hockey med. Og der sejlede vi faktisk. Vi var ikke helt herude, men jeg tror, vi ventede dernede, og så var vi på nogle af de efterfølgende, eller nogle af de andre søer herude, forbi Lars Larsens tidligere bolig og sådan noget, og så sejlede vi herud og vendte rundt, og så tilbage igen. En rigtig hyggelig tur, der tog sådan en time, og det er fordi, at en af dem, jeg spiller hockey med, eller floorball med, han har en båd sammen med nogle kammerater, så var vi lige ude og sejle lidt i den. Lige før, der har i hvert fald været rigtig mange mennesker. Og det blæser op, og det kan ikke rigtig gå noget ved, men det er sådan, som det er. En flot udsigt. Men vi venter lige på at se, om der kommer noget mere. Det burde der måske gøre, og hvis ikke, så filmer jeg lige lidt af Himmelbjerget på vej ned, altså de ting, der er noget. Men der er selvfølgelig ikke nogen butikker eller noget åbent, og jeg kan heller ikke gå hen og filme på folk, så vi ser lige, hvor meget det bliver det, så det bliver nok en meget kort video, men mit hår, der trænger til at blive klippet, men jeg bliver ikke klippet, før jeg bliver 31, så det vil så sige, på fredag, altså efter på fredag, kan jeg blive klippet, at der er så mange mennesker oppe for at se 10 F-16 fly flyver over i, hvad blev det, maks 10 sekunder. Det var måske lige voldsomt nok, men det havde jeg ikke lige regnet med, men ja, det var nu hyggeligt nok, men skide koldt. Der er en masse af de her sten rundt omkring med folk, der står, hvor der står nogle ting på, men nogle folk jeg ikke rigtig lige ved af mig. Der er ikke så meget en dansk politik, der står med en eller anden politiker der i hvert fald. Men der står også en heroppe. Børnevennen, kan I vide? Ja, det er en, der har... Det er sgu da... Det er da nok stifteren af Himmelbjerggården, måske. Det får jeg lige tjekket op på, når jeg kommer hjem. Og får lige sat en notat op, så det kan se det. Og bare udsigten heroppe, det er jo noget af det flotteste. Der har vi laven. Der har jeg faktisk også... Rally på et tidspunkt, eller meget tæt på, den ligger der også en video med inde på kanalen her. Fra
Jeg kan ikke huske, hvad jeg kaldte den. 16, 2, 16. Så ja. Og her har vi legepladsen. Jeg skal lige over og have filmet hotellet. Hotel Himmelbjerget. Men det er et flot område. Så det er et område, som jeg personligt synes, at jeg kommer for lidt. Men det er det der, at man bare kan køre på det eller bil, så jeg har faktisk tænkt på, at jeg gerne vil ud og gå på et tidspunkt, og så filme det, når der er endnu en sten. Vi lader væk stod der vist. Men ja, jeg går over til hotellet lige og filmer lidt der, og så tænker jeg også lidt det her ude fra Himmelbjerget. Der er sådan en sten, jeg godt ved, hvad det er. Det er sten, den blikker. Og det er første gang, man har holdt et folkemøde. Himmelbjerget er kendt for 1. maj-mødet om som er et folkemøde, og det blev sådan var det første gang afholdt i 1839. Er der noget, der godt kunne tyde på i hvert fald? Ja, her er sådan en sten, den er da meget flot. Og uden at vide det. Der er i hvert fald noget med Thyra og Dagmar og Margrethe. Margrethe, det er i hvert fald dronning af navn, men jeg tror måske, det er den første Margrethe. Og Thyra og Dagmar, jeg tror det også, men jeg er blevet så lidt kongerækken, fordi at jeg er så lidt royalist, som man overhovedet kan være, og det er noget, jeg er stolt af at være. Men jeg tror nok, det har noget med det, jeg gør. Det er jeg næsten sikker på, at de har jo kongekroner. Eller dronningekroner, så. Men når stenen bliver sat op, det ved jeg så ikke, men det er i hvert fald meget flot, synes jeg. Og det er sådan noget, det kan jeg godt lide at se på, selvom at det ikke lige siger mig noget med det der royalisme der. Og en af de mange boder, det er Uleboden. Gammeldags isvaffel, men der ser sgu lukket ud, synes jeg nok. Men det er det, de har masser af heroppe på Himmelbjerget. Jeg kan huske, dengang jeg var oppe på en barn, der var jo oppe en del, så købte min bedstefar, han købte en stok over den der røde. Den der. Så ja. Og der har vi hotellet. Som er mere moderne end meget af det andet, vi ser herude, men jeg synes jo faktisk, det er lavet på en fin og flot måde. Der står der Hotel Himmelbjerget. Ja, der kommer solen, så det generer lidt. Og der har vi simpelthen lidt skilte og sådan noget. Altså, havde det nu været bedre vejr, havde det været sommer, der kan være, vi like og subscribe og skriv kommentarfeltet, hvis I gerne vil have, at jeg kommer ud igen. Og så går ned til Julsø, så kan vi prøve at se, om vi kan finde jejlen dernede og sådan nogle ting. Så kan min far måske samle mig op dernede. Eller i Silkeborg eller andet. Det kan faktisk være ret sjovt at lave et eller andet med det. Ja, så jeg vil gerne sige tak, fordi I så med. Jeg håber, at gå lige i videoen. Sådan meget impulsiv en. Det er vitterligt ikke ret meget over 2 timer siden, jeg stod op. Så det blev meget impulsiv, og jeg vidste ikke noget om det, før jeg stod op. Så ja. Men jeg håber, at gå lige i videoen, og jeg håber, at du ser med igen næste uge, hvor der er en ny video her på min kanal. Og indtil vi ses igen, som helst, som I ser ud, ganske fantastisk. Hej hej.